Goddag. Hej. Det her, det er Kasper og mig. Velkommen til vores video. Vlog. I Nummer, dag... nummer 6. Ikke bare os. Okay, med en test om hinanden. Det bedste ventes. Test. Det første spørgsmål er: hvornår er din bedste ven fødselsdag? 2. februar. Nej, 5. februar. 5. 18. Ja, det var det, jeg ved. Og du har fødselsdag den 25. marts. Ja. Jeg glemte lige at sige, at hvis vi svarer forkert, så fyrer vi ligesom fodbold i hatten, eller i på kinden, eller på kinden, eller i et eller andet. Eller på numsen. Okay, og klar? Spørgsmål. Ja. Hvad hedder din bedste veninde? Din hedder Mia. Mike hedder Natasha. Ja. Natasha. Point. Okay. Din bedste vens yndlingspigefilm. Tøsfilm. Ja, Kald det hvad du vil. Det var kærlighed. Jeg tror hans er Notebook. Nå. Du skal lige gætte min, mister. Ja. Din, det er Titanic. Nej. Med eller uden kokos? Skal vi ikke tage ud til at starte med? Ja. Var det som den første? Nå. Skal vi ikke godt på en anden? Ja. Så ved jeg heller ikke. Okay, du skal lukke øjnene. Fordi så ved du ikke, hvor jeg gør det. Okay. Okay, er du klar? Ja, du skal lige fjerne over det hele. Er I klar? Er I klar til at se? Så. Er du klar? Ja. Sig noget lidt. Er nu ned? Det siger dig fast. Ja, nu skal du lukke øjnene. Fuck, jeg er bange for, at der kommer en eller anden. Ja, Martin. Vi sidder ude i sådan en gildesal. Der er meget skov. Ja. Det er mørkt. Der Kan I ikke se det? Der er Helt mørkt. Under klokken er 2 om natten. Altså, det der, I kan se det her som refleksion, altså, så det er ikke udenfor. Du kan også se derovre. Der er lidt mørkt der. Det under klokken er 2 om natten. Det er natten til fredag. Men fordi vi skal møde sent, så derfor har jeg valgt at lege lidt mere. Nej, det. Luk øjnene. Næste er hvad er din bedste vens yndlingsfarve? Din det er grøn. Din, det der Er for noget? ja, Nå, kaki grøn. Kaki. kakegrøn. Nej, den er ikke kakegrøn. Det er det. Goddammit. Okay. Ja, blå. Nu med kokos. Så gør jeg på selv at gøre på den igen. Gør for i dag. Okay. Skal jeg starte ud? Jeg starter. Luk øjnene. Jeg skal lige bruge det her. Det er selvfølgelig. Okay. Jeg bliver i chok. Ja.
Shit. Bedste ven tager dig først. Det er... $98. Nej. Nej, okay, det var ikke sådan der. Det var der, det kom fra. Ja. Eller jo, det er 98. Fordi det er der også, at jeg er født i 1998, og så er det bare sådan 98, 1998. Det er der 18. Og hvad er det så? 18. Nej, 18. det er 18. 18. Mit yndlingstal er 18. Så skal man flyde over hovedet, hvis det er 18. Det er 18. Okay. Okay, yndlingstøjpakke. Okay. Starter du, skal jeg starte? Du slapper. Jeg starter bare, okay. Det må være... Det må være... Nå, det var ikke godt. Det er just Germany. Hej. Nej, det ved jeg ikke faktisk. Hvad eller ud? Eller bare ingenting. Hvad eller ud? Hvad gør den? Eller bare en... Okay. Skal dig mig? Ja. Det kunne vist svare forkert. Det ligger bare ret. Det ligger bare pænt. Fuck, man. Først, vi skal også lige nævne en person. Maria og Natasha. I er så skønne.